Jeg spiller Natalie. Og jeg spiller den mandlige hovedrolle, som hedder Chat. Virkelig, virkelig hårdt. Det tager rigtig, rigtig meget af ens tid. Man skal være fokuseret hele tiden, for ellers så råber bærer det en, og så har man bare en dårlig dag. Altså på en, det ved jeg ikke rigtig. Lidt måske på nogle punkter kan det godt gøre selv. Altså, jeg ved ikke rigtig om hvor meget drengepige jeg er, men det er hende Natalie i hvert fald. Og ja, nogle punkter synes jeg godt man kan, at det, ja. Altså, jeg synes godt at jeg kan perspektivere mig med Chat, fordi at den måde jeg har udviklet mig på, jeg er faktisk blevet meget mere selvsikker i løbet af de sidste par år. Og det er nemlig det, som Chat er. Han er den der selvsikre type, som bare kan det der med damerne, og han kan det hele. Det ved jeg ikke. Ej, det synes jeg ikke, det er. Altså, synes du det? Synes du det? Ja, jeg vil godt sige, at jeg i går aftes, hvor jeg skulle til at lægge mig til at sove, så kunne jeg ikke gå ud af rollen. Og så var jeg faktisk godt indrømme, at da jeg var i den karakter, så blev jeg ved med at tænke på Julia inden den grund. Nå, Esben! Nu tror jeg bliver meget i hovedet. Det at være på hele tiden. Ja. Det er nok altså, det kan godt være næste udfordring. Det kan være meget hårdt i hvert fald. Det kan være rigtig hårdt. Altså, ja, jeg synes det er godt, men jeg synes også, at det er hårdt. Og det tror jeg alle synes. Jeg tror alle synes det er rigtig hårdt, fordi vi bare skal være på hele dagen i 14 timer ad gangen eller sådan noget. Eva Busch. Spiller bartender. Altså Esben minder lidt om Chat. Minder om? Jeg ved ikke, hvor mange der minder rigtig om deres roller. Synes du det? Nej. Jeg synes, alle er rigtig gode til at spille deres roller. Det synes jeg også. Jeg synes, alle roller, altså selvom de ikke minder om dem, så passer rollerne godt til hver person. Mads, han minder måske lidt om den karakter, han spiller, som hedder Dennis. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. I fucked your mom. I wanna suck my dad and my mommy too. Oh, is this thing? Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Shit, piss, fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart, turd, and twat. Hvis Bo var et dyr. Et farligt, det tror jeg. En løve eller sådan et eller andet. En ko. Jeg tror, han vil være bavian, fordi han har sådan et galt ass. Ja, det er meget flot. Skal han se det her? Okay, det er slet lige det der. Det gider ikke med det. Ja, han vil være en løve. Det står stor og mægtig. En ged. En bjørn. Ja. Helt klart en bjørn. Elefant. Flodhest. Ged. Ged. Flodhest. Han vil være en sæl. Fuck, cunt, cocksucker, motherfucker, tits, fart. Philip, helt gerne Philip, ja. Så kommer han. Nej. Asbjørn.
Anton. Det er helt klart. Anton. Anton, han er russer. Det vil jeg også sige. Det vil jeg også sige. Anton. Nej. Det er Andreas og Emilie. Nok Andreas og Emilie. Jeg siger bare Emilie og Knudsen. Ja. Andreas og Emilie. Mig og Emilie. Nej. Douchebag. Humørsprød. Klog. Player. Ja. Trommeslager. Mest trommende ven. Han er skolens dreng. ligner lort. Og så lugter han. Og har et ualmindeligt pinligt blåt modersmærke på hans ass. Spørg ham om det.